Så jeg fik et brev fra menighedsrådet i Nyborg, som skrev, at de måske godt kunne tænke sig et krucifiks. Maja-Lisa Engelhardt fortæller her om det alterkors, hun lavede i 2011 til Vor Frue Kirke i Nyborg. Og det var jo sådan lidt mærkeligt for mig, fordi jeg har jo aldrig arbejdet med skulptur. Indtil da har jeg lavet nogle relieffer, men de er jo ikke tredimensionelle. Og den tillid var jeg selvfølgelig meget glad for, og jeg havde endnu aldrig arbejdet med skulptur. Men det var så det skridt, og det er de opgaver, man som kunstner nogle gange er så heldig at få. At der er nogen, der på det rigtige tidspunkt i ens liv kommer med en henvendelse. Jeg var jo ikke bare uden en blå luft begyndt at arbejde med skulptur. At de havde en tillid uden at vide, hvor meget det betød for mig, at de gav mig den anledning. Jeg vil lave det som et træ, som et levende træ, som netop også forgyldt. Og ved at noget forgyldes med de 24 karat, som det er belagt med af bladguld, så opløses formen lidt. Så kan man aldrig rigtig se den ydre form. Det er altid lidt svævende, det vil sige, det er altid levende eftersom, hvordan lyset falder ind og hvad det fanger. Så vil det altid være forskelligt. Så jeg gik i gang i Pietrasanta, og man gør det sådan, at bronzestøberen han laver et kors. Jeg fortalte, hvilken højde det skulle være, og så laver han et kors i jern, og så klasker jeg ler på, og jeg laver en kæmpe klump. Fordi jeg arbejder ikke sådan her op, det kan jeg ikke. Jeg laver den her klump, og så begynder jeg at hugge ind og hugge af. Så gik jeg ud i egnen omkring Pietrasanta, hvor der er nogle bjergskråninger, hvor der er vinmarker. Så begyndte jeg at sætte nogle grene ind, som jeg så igen klasker ler henover. Så der er et levende grene, der er en del af skulpturen her. Så det er virkelig et livstræ, og det er virkelig en vækst. Så det synes jeg egentlig var meget fint at tage det liv med ind. Hernede der er det ligesom det træ, det korstræ, som Kristus han selv blev båret om og slæbe afsted med sit kors på vej op til korsfæstelsen. Ligesom det her mørke, det er simpelthen resterne fra hans korsfæstelse. Der er jo ingen glæde uden sorg, og der er jo ikke nogen tro, uden at der har været angst, og der har været frygt. Og derfor er det så vigtigt, at der er den mindelse her. Korsfæstelsen, den ligger her, i det her. Det er resterne, som hele troen er opstået af. Uden den her korsets oprindelige form, der var jo ingen opstandelse, så derfor er den nødvendig. Den skal være der. Og jeg tænker også på, at da Maria Magdalene kom ud til graven, og hun ser den mand, der står der, så står hun jo lige her, og der ser hun jo ind på ham i det her modlys. Og hun kan jo ikke genkende ham, og man kan ikke genkende nogen mennesker, hvis de står i et modlys. Der står han jo som den her skikkelse, og hun tror, det er havemanden. Og så er det, han siger Maria, og der vågner hun ligesom op, fordi så ser hun ham pludselig som den Kristus, som hun lige havde mistet. Når man kommer herind, og solen står ind, så blænder det fuldstændig alt, hvad der er. Og noget af det fineste, der er i denne her kirke, det er det korbue-krucifiks, som hænger op her. Og man kan ærligt talt ikke se det. Krucifikset er det eneste bevarede inventar fra den oprindelige kirke. Vor Frue Kirke i Nyborg er grundlagt af Margrethe den Første i 1388. Egentlig som et krigsmonument for et meget betydningsfuldt slag, der kom til at ændre ikke bare Danmarks, men hele Nordens historie. Vi har en præsteindberetning, der fortæller, at Margrethe hun grundlagde Nyborg Vor Frue Kirke
til en markering af sejren over grandnevøen Albrecht af Mecklenburg. Den sejr, der gjorde det muligt at samle de 3 nordiske riger i hendes hånd. Så det, på den måde er Nyborg Vor Frue Kirke jo fantastisk betydningsfuld. Vi er på Nyborg Lokalhistoriske Arkiv for at kigge på gamle billeder af kirken. Den har nemlig ændret sig adskillige gange i årenes løb. Man kan jo se det gamle krucifiks, som i dag hænger, så man kan se det, når man går op gennem kirken. Kirker, de er jo nærmest levende. De forandrer udseende, og det er jo både det ydre, men det er også det indre, det er inventaret, så de sådan nærmest afspejler enhver tids smag. Senest i 1970-72 gennemgik kirken store forandringer. Et farvestrålende glasmaleri i østvinduet var stærkt tæret af tidens tand og blev fjernet sammen med den store altertavle fra Eckersbergs værksted. Det skabte et meget lysere kirkerum, men der skete også andre ting. Men her kan man tydeligt se i hvert fald, at prædikestolen er blevet flyttet fra kirkens sydside og over på nordsiden, og så rykket en pille nærmere alteret. Man fornemmer helt klart, hvordan rummet er gjort meget lysere, efter man altså har fjernet altertavlen og udskiftet det farvede vinduesglas med klart glas. Og netop det store lysindfald har været diskuteret i menighedsrådet i mange år. Der er godt nok en lys kirke, men der er også et voldsomt modlys, især om formiddagen, når solen skinner ind. Så kan man ikke se det store korbrugsfiks tydeligt, før man har været i kirken i lang tid, og man kan ikke se præsten tydeligt, og præsterne står og bliver stegt op ved alteret, når solen skinner ind. Og det vil Maj-Lise Engelhardt gerne prøve at lave et forslag til, der ligesom kunne få det hele til at gå op i en højere enhed. For 10 år siden var jeg ikke rede til at forstå det rum her. Jeg føler så inderligt, at jeg er kommet ind på det rigtige tidspunkt, på det rigtige sted. Og jeg havde mulighed for at lytte og høre, hvad det her rum forventede, at jeg kunne gøre ved det. En anden kunstner ville have løst det på en helt anden måde. Det er rummet, der bestemmer, det er ikke mig. Jeg har mit lille kors her, som i al den her gyldenhed. Vi starter nede i det oprindelige kors, som Kristus blev korsfæstet på. Og så rejser det ud i det gyldne her, og så fortsætter alle linjerne op som et virvar af grenværk. Den her rude vil leve med rummet og med årstiderne. Visionen er at binde det gamle gotiske korbuekors med sine små livsspirer i korstræet sammen med det gyldne kors på alteret og livstræet i ruden. En vision, som Maj-Lise Engelhardt ikke har tænkt, men har lyttet sig til. Jeg sætter mig ned på bænkene her i al min ydmyghed. Jeg sidder ikke og tager skitser, jeg sidder ikke og skriver noget ned. Jeg sidder, og så pludselig kommer det. Men ikke før jeg tier stille, og ikke før jeg slår min forstand fra. Når jeg sidder og spekulerer, kommer der intet. Men det øjeblik, jeg lytter og tier stille selv, så er det først der, tingene sker. Og sådan er det med alt det, jeg arbejder med. Det er en overgivelse. Og i det øjeblik, eller i de øjeblikke, der gør jeg simpelthen det, jeg skal. Og det vil sige, det der er meningen med mit liv. Maj-Lise Engelhardt er her sammen med glarmester Per Hepsgaard, der skal hjælpe til med at gøre hendes skitse til virkelighed i glas. Faktisk er der tale om flere lag glas. Først et lag, som Maj-Lise Engelhardt skal bemale, som på skitsen, men nu i fuld størrelse. Og ovenpå det limes et lag med stumper af iriserende glas i forskellige nuancer. Og jeg har tænkt lidt på her i midten, hele midterfeltet, det vil jeg godt have den lidt lysere, ja, ikke? Jo. Og så de der lidt blålige sarte, hvis du kan finde nogle af dem, de der lidt mere himmellysende blå. Ja. Ikke? Alt hvad du kan få fat i, der har lidt det der. Og du vil ikke have i det første lag noget tynd akvarel med en blå farve? Nej, det tror jeg ikke, jeg vil. Det skal ligesom være den der tilfældighed, der ligger i det glas her. Ja. Du kan se, hvordan det fanger lyset, så er det som det pure guldstøv. Og det er netop det, som er karakteristisk for det iriserende glas. Nu mangler kun én ting, for at projektet kan realiseres: pengene. Det er også en bedre at kunne meddele, at ansøgningen er imødekommet med 1 million kroner.
Med venlig hilsen Augustinusfonden. Og det var jo sådan det brev, vi ventede på. Fordi, 2 år har det taget at nå så langt, og det skal naturligvis fejres. Jeg ser det ikke fornuftigt ud. Ja. Næste skridt er en række myndighedsgodkendelser, før Maja-Lise Engelhardt kan gå i gang på Per Hepsgaards værksted. Et arbejde, som har ét fokus. Det er altid den samme tilgang, jeg har til det, og det vil sige, at mit udgangspunkt er min tro. Jeg er først og fremmest troende, og så er jeg maler. Det, der er så vigtigt, det er, at jeg arbejder med de her linjer, der går på skrå, fordi så er det ikke bare et træ, så er det ikke bare et grenværk, så er det simpelthen korsets træ, der ligger tilbage med mindelser om, næsten perspektivisk, at det er ikke bare et træ, det her. Altså troen ligger her, fordi her der er vækst, og der er mindelser om død, men samtidig er der også opstandelse, som jeg har startet allerede nede i det lille forgyldte korstræ, jeg har lavet, og som starter i virkeligheden. Hele udgangspunktet af det gotiske korbuekrucifiks. Der er der allerede små kviste ud, så allerede der begynder opstandelsen. Først giver jeg det ligesom et lag grisaille, som man faktisk også gjorde på de ældste glasmosaikker, for at give næsten et slør, så allerede farverne bliver filtreret på en anden måde, end hvis man direkte havde de rene farver. Det giver slet ikke det samme. Og der har man så set i de ældste glasmosaikker, man har fra Saint-Denis for eksempel i Frankrig, der er de alle sammen malet med ligesom et lag grisaille, så man har gjort det med en svamp, eller nu har vi jo så lidt andre midler her, hvor jeg kan bruge lidt mere, og jeg kan gå ind og sprøjte det på, så det får ligesom et slør. Det, der er så vigtigt, det er, at jeg har fået lavet en kæmpe reproduktion af mit oplæg, som ligger nede i, og som jeg har fået sat op i den størrelse, som det skal være. Der bliver man hurtigt snydt, hvis man bare kører løs. Så derfor har jeg fået lavet en stor forstørrelse op, som jeg så forholder mig til, så jeg ligesom bevarer hovedtrækkene. Det er skønt, at man kan gøre alle sine fejltagelser, for jeg kan fjerne det hele igen, bare med vand. Det er først, når det er brændt, så at bordet fanger. Og det er altså faktisk en meget dejlig ting at vide. Glas kan være så fuld af sensibilitet og ynde og sødme. Så er sådan noget fabriksfremstillet glas står for mig som noget af det værste, man overhovedet kan tænke sig. Det er simpelthen så forfærdeligt. Hvis ikke man får fat i det, og det gør man ved allerede at sandblæse det, så har man allerede ødelagt lidt af den der dødhed. Det jeg er så glad for, det er, at jeg har fået hjælp til en, der hedder Esben, der har lavet den her flotte slæbebåd til mig. Fordi jeg kunne jo aldrig komme til ellers at se det hele på én gang. Og så ved at gøre det på den her måde, så at lave sådan en kæmpe lysspor til mig, så kan jeg simpelthen se det, overskue det hele på én gang. Og det har jeg faktisk ikke prøvet nogensinde før, at have den mulighed. Og det giver mig altså virkelig en frihed. Ellers så kan man jo ikke, man kan ikke arbejde i det samme forløb, hvis ikke man har mulighed for at have det her. Når man laver en skitse, så er det virkelig kun en skitse. Selve værket, det er alligevel der, at det går løs for alvor.
også hele tiden arbejder med tilfældighederne. Og er åbne over for dem og tager dem som muligheder. En lille slæbebåd her. Man kan ikke gøre det af et hug. Altså man er nødt til hele tiden at narre sig selv. Så bryder jeg ned igen, så bygger jeg den op igen, så bryder jeg den ned igen. Det der er så skønt, at jeg kan arbejde herinde alene. Jeg prøver at arbejde lyttende til, at jeg fuldstændig glemmer hvad jeg egentlig vil, men på en eller anden måde gør det, jeg skal. Og det er derfor, man skal arbejde alene. Jeg tilstræber ikke, at det skal være et naturtræ, jeg arbejder med. Det er jo et symbolsk træ, og det er et symbolsk grenværk. Og det er ikke et bestemt træ. Det kan være vintræet, som Kristus siger sig, han er det sande vintræ. Men det er liv, og det er ikke noget dødt træ. Jeg føler virkelig, at jeg kan ikke noget selv. Det kan jeg simpelthen ikke. Men jeg kan lytte til, og jeg kan ligesom næsten være et redskab, som gør. Jeg har sådan en fornemmelse af, at jeg gør det, jeg skal gøre. Hvis jeg begynder at tænke, så kan jeg lige så godt stoppe. Men det kan jeg aldrig bruge til noget. Men selvfølgelig styrer jeg det jo lidt, fordi jeg har jo ligesom en håndskrift, kan man sige. Det er ligesom det, jeg kommer med. Og så kommer jeg med min forbundethed med naturen og min tro. Det er ligesom det, jeg byder ind med. Men resten, det kommer ligesom på en eller anden måde til mig. Og så var der jo lige det der med, at Maja havde lavet hele græssejen, inden jeg kom. Hvorfor nu det? Jeg kunne simpelthen ikke sove på grund af den der kæmpe 8 meter lange glasmosaik, der lå og ventede på mig, og alt var klappet og klart. Så der tog jeg simpelthen forbi og arbejdede det hele op. Det er så svært for mig at arbejde sammen med nogen. Og det, jeg har sådan brug for, det er en total frihed. Hvor jeg kan dumme mig, og hvor jeg kan vise alt det, som jeg ikke kan. At det er der ikke nogen, der ser anden jeg selv. Men jeg skal ikke forsvare det, jeg skal ikke på en eller anden måde forklare, hvad det er, jeg laver, for det kan jeg jo alligevel ikke. Og derfor er jeg altid, når jeg arbejder, så er jeg altid alene. Det er jeg. Så er græssejen færdig, for de nederste 9 felter oven i købet færdig 2 gange. Nu skal glassene så brændes, inden det iriserende glas i forskellige farvenuancer skal monteres oven på græssejen. Der er ingen, udover producenten af glasset selvfølgelig, der ved, hvordan den iriserende effekt er puttet ind i glasset. Altså det er ligesom sådan noget olie, der ligger på der. Vi har aldrig fundet ud af, hvordan de brænder det på. Jeg må jo tilstå, det er første gang, at jeg bruger det, til en hel kirkerude. Altså vi har brugt det til nogle små eksperimenter, men altså det er første gang, at Maja-Lisa hun har bedt om, at det skulle være på. Og det er jo noget, der er holdbart. Det vi laver nu her, når der er termoruder udvendigt, så kan det jo holde i 1000 år. I Nyborg har andre håndværkere skiftet de gamle ruder ud med nye termoruder, rammerne er malet og skader på murværket udbedret. Næste fase bliver, når de iriserende glas i forskellige farvenuancer skal skæres til og lægges på plads. Følg arbejdet i det næste afsnit af historien om Nyborg-ruden, kommer her på hjemmesiden først i det nye år 2015. Det er tidligt forår i 2015. En af de dage, hvor solen gør sig ekstra umage, og hvor lærken synger en glad forårssang. Inde på værkstedet er Rune i gang med at skære glas til Nyborg-ruden.
Tidligere har vi fulgt Maja-Lise Engelhardt i arbejdet med at male grisajen. Og efter at malingen er brændt fast til glasset, er hele ruden igen samlet på lysbordet. Ruden skal nu dækkes med plastik, hvorpå Maja-Lise med en spritpen vil angive de former, glasset skal skæres ud i. Her ser vi den færdige plastikskabelon ved Runes arbejdsbord. Jamen, så hun har lavet den her skitse efter kassejen, hvor hun sådan med fri hånd har slået nogle streger på et stykke plastik, og så har hun sagt, jamen ud fra det har vi sådan rimelig frie tøjler for at skære. Og det er jo dejligt. Det er jo en rigtig god måde for os håndværkere at gøre det på. Så det er jo dejligt. I baggrunden står de seneste 9 felter af Nyborg-ruden. På den måde kan Rune arbejde videre og bevare forløbet i det farvede glas. Maja-Lise har givet et bud på fordelingen af de forskellige typer iriserende glas og angivet, hvilke farver der skal bruges i siderne. Inden for disse rammer kan Rune så gå i gang med at skære glasset. Nu fik man allerede skåret sig. Det er jo en glarmester lodde, det er, at man skærer sig. Heldigvis er jeg aldrig blevet syet, men jeg har godt nok skåret mig mange gange. Glasset, det er altid i bevægelse, det er flydende. Og så har det en overflade, som er i kontakt med ilt, og så bliver den hård. Og når jeg skærer i glasset, så vil man kunne se, at så bryder man overfladen, og så knækker det. Det er et ret magisk produkt, de opfandt dengang under pyramiderne, var jeg ved at sige. Så passer den der. Når alt glasset til en rude er skåret ud, taper Rune stumperne sammen, så de holder deres indbyrdes position til næste fase, som er limningen. Nu vil jeg lime den her nummer 6. Det er den her. Nedenunder ligger hendes kasseje, og vi limer det på den. Det er lidt med ikke at have... Altså, når det først ligger der, jamen, så kan du godt rykke det en lille smule, men du skal ikke rykke det meget rundt, fordi så vil du have silikonprodukt ned på hendes rude, og det skal vi jo have så lidt af som muligt. Det kan være et sejt slid at pille alt det her tæppe af igen, fordi det kan nogle gange sætte sig rigtig godt fast, og er sådan rimelig heldig. Det bliver limet fast på hendes billede, ikke? Det er det, der gør det stærkt. Så vil jeg være der. Ruden skal nu tørre til næste dag, før den er klar til sidste trin i processen. En afsluttende fase, det er ligesom at få skåret det overflydende silikon af, så det står flot.
Så er endnu en af de 27 ruder klar til at blive samlet på lysbordet, hvor Maja-Lise Engelhardt for første gang skal se sin vision samlet, inden den om kort tid skal sættes på plads i Vor Frue Kirke i Nyborg. Det bliver spændende. Det er altså... Hold da op. Det er godt nok spændende at se det her, fordi det er lidt ud i det blå. Vi kan ikke vide, hvordan det her det kommer til at virke på sin plads. Altså flot, Per, det er. Prøv lige at se, når man står lige her, hvordan så fanger det lige den der lille bitte der, ikke? Det er altså... Og se der, så kigger man lige der, så fanger det lige der. Det er første gang i verdenshistorien, at der er lavet noget på den her måde. Og det er første gang, en glasmaleri kan fungere om aftenen. Ja, det er jo det. Det er første gang. Ja. Om dagen vil grisajen danne et slør og dæmpe det udefra kommende lys. Og om aftenen, når ruden er belyst indefra, så vil det iriserende glas spille i alle mulige farvenuancer. Du har gjort, altså jeg kunne ikke have ønsket mig, at du har gjort den inddeling bedre. Og vi var enige om, at det midterste felt skulle ligesom have det der mest lyse der. Og så skal der lige være den der lille perle der. Ja. Glasset har et væsen, som Per kender, som ikke nogen andre kender på den måde. Så han laver lige det der lille brud, lige der, hvor det skal være. Det var håndværkerne, der kommer meget ind i kunstnerens arbejde, kunstnerens idé. Men det kan man kun, hvis man har tillid. Ja. Og man kender hinanden, ellers så går det her ikke. Jeg er i gang med at afslutte Maja-Lises rude. I går der har vi sat ruderne op, og i dag der piller jeg så de her soldater af, som er de blå, der sidder og holder ruden på plads. Og så efterfuger jeg der, hvor jeg ikke kunne komme til i går. Så det er simpelthen dagens mission. Jamen altså, det er jo altid spændende i forhold til kirker, som ikke er lige, om nu det passer det, vi har lavet, ikke? Og det har det faktisk gjort. Vi har lige skåret et par stykker i hjørnerne for at få det til at passe, og ellers har det passet. Og udover det, så er udfordringen det er at komme op og ned af stilladset. Det er den hårde del. Stilladset bliver taget ned et par dage senere af Martin på gulvet og Ronny på stilladset. På lidt under en time bliver det 8 meter høje stillads, stump for stump, pillet fra hinanden. Med et lille videotrik kan det faktisk gøres på under 15 sekunder. For første gang er det muligt at se Nyborg-ruden på sin rette plads. Jeg synes så, det er pænt kunstværk. Det har han gjort godt. Også fordi man kan se det som om, at det er glasstykker, der er sat på. Så det giver en fin kunst. Og med de blå farver. Det er fedt. Det kan vi godt lide. Det kunne vi have noget mere af på de andre kirker også. Senere på dagen, ved solnedgangstid, er elektrikerne sammen med Maja-Lise Engelhardt i gang med at tilrette belysningen på ruden indefra. Godt, det er mig, der skal op på den stige der. Der skal ikke så meget lys på selve væggen. Den skal nå ind imod ruden. Den skal ind og have fat kun i ruden mest muligt. Kan du se, hvor den er, ikke? Så skal den længere ind mod.
Sådan der. Det tror jeg, det er der, H.C. Så skal vi lige korrigere lidt på den anden over. Højden passer perfekt. Det er lyset indefra, der fremkalder farverne i det eeriserende glas. Et arbejde, der ikke er helt let, men som til sidst lykkes på smukkeste vis. Prøv at se det der. Ja, og korset også. Og de der slagskygger, som var lidt for hårde der, de er jo også kommet væk, ikke? Prøv lige at se det her. Nu er det fint. Nu er det fint. Prøv at lade den stå der. Ja. Jeg tænder lige krucifixet, og så prøver vi lige, mens du er deroppe, og se, om vi skal dæmpe den ned. Ja, til nu kommer krucifixet med os. Prøv lige at se. Ej, det er da flot. Hva? Nyborg-ruden er nu på plads og klar til indvielsen ved en festgudstjeneste søndag den 22. marts 2015. Godt 450 har fundet vej til kirken på denne festdag. Det er Fyns biskop Tine Lindhardt, der prædiker og indvier Nyborg-ruden. Korsets træ bliver livets træ. Og det er netop dette livets træ, I nu har fået ind i kirken med den nye alterrude. Og træer og grene rejser sig, går på tværs og peger på det nye liv, som kommer, ja, som allerede er, fordi Gud er kommet til verden. Tillykke med jeres nye rude. Tillykke med jeres vindue med håb. Jeg synes, den er imponerende flot. Jeg synes, det er sådan en meget smuk måde, også med Tine Lindhardts ord om betydningen, den symbolske betydning af træet, som ligger indlejret i ruden. At budskabet og kristendommen og tankerne bliver gjort levende og nærværende for et nutidigt publikum. Altså, jeg synes, den har gjort sig rigtig godt under gudstjenesten, og det, der har været gevinsten, og det kan man jo ikke forvente hver gang, det er, at lyset har været skiftende. Og en gang imellem, så kom der mere sol på, og så var det som om, at vinduet træder lidt ud, og man får næsten endnu en dimension ind i den. Så jeg synes, det har været en meget stor oplevelse at sidde nede i kirken og se den. Ruden filtrerer lyset på en utrolig smuk måde, ved at Maja-Lise Engelhardt har brugt sådan en iriseret glas, der er materet, og det får det til at stå og lyse som perlemor. Vi plejer at stå i direkte sollys, og det har vi jo flot solskinsvejr. Og nu er det dæmpet, og at rummet er lukket nu, det gør, at det er meget smukkere at stå der. Det er blevet så smukt, så vi er meget glade for det. Bodil Hårbøl fra Menighedsrådet, der har været tovholder på projektet, mener, at kirken ikke bare har fået 1, men hele 4 ruder. Vi har fået 3 indendørs. Den her i dagtimerne, som vi har set nu her med morgensolen skinnende ind, og som den ser ud i løbet af dagen. Så har vi fået den blå rude i den blå time, som det jo også hedder, mellem dag og aften. Og så har vi fået en aftenrude, der ser ud som, at man kan ikke beskrive det. Og så kan man se alle de små mosaikstykker, der bare skinner lidt i regnbuefarver nogle steder, og i perlemorskær andre steder. Den 4. rude, den kommer så udenfor om aftenen, når det er mørkt. Så ser man motivet i sin fulde udstrækning udenfor, og alle farverne. Og det er bare så smukt. Så 4 i det hele, det er jo bare fantastisk.